Velkommen til Frederiksberg Lokal TV. Mit navn er Magnus, og jeg har i dag besøg af Joachim Sacco Vejland og Peter Birkelund fra museet Stjerneradio. Velkommen til. Tak. Tak. I er her i anledning af opførelsen af en statue af Max Bäcklund ved Forum. Før vi dykker mere ned i den, så kunne jeg godt tænke mig at spørge lidt ind til jeres baggrund, og måske I kunne fortælle lidt om Stjerneradio. Ja, meget gerne. Jeg er historiker og har været ansat på Rigsarkivet i 25 år. Jeg er gået på pension for et halvt år siden, og jeg har interesseret mig for modstandsbevægelsen 2. verdenskrig i de sidste 40 år faktisk. Jeg har skrevet bøger om det, og der har jeg været så heldig på mit arbejde at være ansat i en forskerstilling, så det har været muligt at bruge arbejdstid på at sidde og forske, så det har været helt perfekt for mig. Men nu er det fritid, mere fritid, og det er ikke fordi, at Stjerneradio og Statsugen, det er helt nyt. Vi har faktisk været i gang i snart 8 år med vores lille museum nede i Istedgade. Mm. Men det er min baggrund. Mm. Jamen, jeg er selvstændig. Jeg er normalt omtalt som modelbygger. Mm. Jeg bygger ting. Jeg har lavet en del restaureringsarbejde af byrumsinventar på Frederiksberg i løbet af de sidste 11 års tid. Og så er jeg formand for foreningen Stjerneradio og tog blandt andet i samarbejde med Peter Birkelund initiativet til at genopføre Stjerneradio i Istedgade nummer 31 her. Vi åbnede den 29. august 2015. Og det var sådan en meget oplagt mulighed for at kombinere min egen familiære baggrund, hvor der også er aner fra modstandskampen, med mit håndværk og den fantastiske historiske kapacitet, vi har i foreningen Stjerneradio, blandt andet kraft af Peter Birkelund. Mm. Så det var sådan 10 ton stål pakket ind i en fantastisk fortælling om vuggen for Holger Danske, som opstod i Istedgade, kombineret med i mit tilfælde det mit faglige virke i forhold til at researche og genskabe i det her tilfælde facaden på den her ikoniske forretning, som nu ligger nede i Istedgade. Mm. Nu siger du genopfører Stjerneradio. Ja. Hvad betyder det? Hvad er historien bag? Altså, det vil Birkelund jo muligvis komme ind på, men historien er jo, at Stjerneradio åbner. Den bliver åbnet af grosserer Carl Munk den 1. september 1942. Med et, jeg vil nærmest kalde det, flamboyant facadeudtryk, tegnet af en arkitekt, der hed Frederik Søjden. Og den her butik, den åbner som en gramofon- og radioforretning, men den bliver ødelagt to gange i løbet af 1944. Så da blandt andet jeg og Birkelund, vi går i gang med tankerne om at genopføre facaden, som den så ud i den her korte levetid, forretningen havde, der var der sådan set en mur bygget på stedet, som vi så ansøgte og fik tilladelse til at rive ned og fik bygningstilladelse på at genopføre forretningen, som den præcis så ud i mellem 1942 og indtil den blev ødelagt i 1944. Mm. Så genopførselen var at skabe en ramme omkring de udstillinger, som vi afholder dernede. Mm. Og rammen blev så den facade, som den tog sig ud dengang og tog sig ud igen i dag. Mm. Og det er jo sådan, at vi har facaden, og så har vi et udstillingsrum bagved, og der har vi så skiftende udstillinger, alt sammen om modstandsbevægelsen og om København, Frederiksberg og Vesterbro. Grunden til, at det lige skal være der, det er jo fordi, at det var der, at Holger Danske, den store sabotageorganisation, den bliver skabt i løbet af 1943. Mm. Og det, da krigen så slutter, der er det er simpelthen den største sabotageorganisation i Danmark, med over 500 mand under våben og under sådan nogle armbind her. Mm. Der står de så den 4. maj, den 5. maj om morgenen kl. 8, med armbind og våben, klar til at
eventuelt at kæmpe imod tyskerne, hvis de ikke kapitulerer. Det gjorde de så heldigvis. Mm. Så der er jo en forholdsvis fredelig krigsafslutning i Danmark. Men som Joachim var inde på, så starter den butikken, eller historien om butikken, den 1. september 1942, hvor der bliver ansat, hvor Carl Munk, som ejer butikken, starter radioforretning. Han ansætter så sin gamle kammerat fra Garden, Josef Christian Søndergaard, som bestyrer. Mm. Og den her Josef Christian Søndergaard, han har været i Finland, og bliver uddannet som soldat deroppe i den finsk-sovjetiske vinterkrig i 1939-40. Mm. De kommer ikke i kamp nogensinde, de her danskere. Der er cirka 1000 danskere deroppe. De kommer, meget få af dem kommer i kamp. Men de bliver uddannet soldatermæssigt og til krigsførelse, ovenikøbet på ski, hvad der ikke var ret mange danskere, der kunne på det tidspunkt. Og han kommer så hjem til et besat Danmark i sommeren 1940. Mm. Og han bliver så ansat i Stjerneradio, og sammen med de gardere og finlandsfrivillige, som kommer i baglokalet i radioforretningen, hvor de sidder og får sig en øl, og snakker om situationen i Danmark. Hvad skal vi gøre? Hvad kan vi gøre for at smide tyskerne ud af landet? Og de begynder så småt at lave en provokationspolitik ved at sende BBC's middagsudsendelse ud over Istedgade. Og der er nogle fantastiske billeder af hvor folk de står forsamlet foran butikken og lytter til BBC's den danske radio fra England ud over Istedgade. Og det er ikke ulovligt at høre BBC, men tyskerne forsøger at forhindre det ved at have støjsendere. Og hele det her kompleks af provokation det leder videre til at de begynder at trykke illegale blade i baglokalet. Det frie danske bliver trykt der. Og det leder sig endnu videre til at begynde at blive og forøve sabotage på Frederiksberg og på Vesterbro primært. Og det er her, at de her store, den her store sabotage mod Forum kommer ind, og det er her, at Max Bæklund og Statue ligesom får sit udløb. Mm. Ja, præcis som du siger, Peter, så er Statuen jo skal opstilles i anledning af, det er jo et slags jubilæum, men det har der jo lige været. Det har lige været jubilæum, 80-års jubilæet her den 24. august. Ja. Men det er jo den her sabotageaktion, som du også nævner, på Forum, ved Forum, udført af Max Bæklund, som jo så også, det er ham, statuen skal ligne, så at sige. Hvad var baggrunden for den her sabotageaktion? Jamen altså, baggrunden er, at værnemagten de indleverer en såkaldt beslaglæggelsesordre på Frederiksberg Rådhus. Det kommer teknisk assistent Svend Tronberg for øre. Og han har en vis kontakt til gruppen nede i Stjerneradio, så han går ned og forklarer dem, at værnemagten har tænkt sig at overtage Forum til, i det her tilfælde, der er det planen at indkasernere 1.500 pansertropper, som er i transit fra Norge. Og i løbet af en 12 timers tid, så tager Tom Søndergaard bestik af situationen. Svend Tronberg, han er inde i Forum. Han kan som ansat i teknisk forvaltning på Frederiksberg, der kan han få ubegrænset adgang til Forum, så han er inde og sonderer terrænet, og han melder tilbage, hvad han ser til Tom Søndergaard. Tom Søndergaard, han samler så gruppen omkring sig, og planlægger den her aktion i løbet af 12 timers tid. Det bliver så Max Bæklund, som bliver udpeget til forklædt som cykelbud, og bevæbnet med en kasse øl, hvilket jo er meget godt alibi for at gå ind, og fordi den her meget, meget store bygninger under forberedelse til indkassanering af de her 1.500 tropper. Så aktionen forløber sådan, at der bliver posteret nogle folk rundt omkring fra Stjerneradios kernegruppe, og Max Bæklund får så den rolle at være cykelbudet, der bærer den her ølkasse i midten af Forum og antænder den sprængladning af 28 pund engelsk plastisk sprængstof.
og derfor var baggrunden for mit forslag om at opstille en statue af Max Bäcklund, som jo ikke absolut ikke udelukkende er en hæder til Max Bäcklund, men det er en hæder til en gruppe fra Stjerne Radio. Max Bäcklund er et meget fint symbol på i det her tilfælde en Nørrebro-dreng, der træder ind i modstandsbevægelsen på Vesterbro og ændrer Danmarks historien på Frederiksberg, forklædt som cykelbud, bærende på en meget stor kasse øl, som ikke indeholder det, der plejer at være i en ølkasse. Så det er der, at projektet omkring statuen tager sin, tager sit udgangspunkt. Men resten af gruppen deltager også i aktionen, men Max Bäcklund er bare et meget, meget godt billede på en mand, der i en meget kritisk situation for landet tager et initiativ, et livsfarligt initiativ til at forsøge at ændre den situation, der er. Man skal huske på, at det her foregår ikke i et vakuum, så at sige. I august måned i 1943, der optøjer alle mulige steder i landet. Demonstrationer, optøjer, strejker, alle mulige steder, men ikke i København. Det foregår i Esbjerg, det foregår i Odense, Aalborg, Aarhus, i mange andre større byer. Men København kommer aldrig med i det, der senere bliver kaldt augustoprøret. Og det augustoprøret, det leder op til, at den danske regering holder op med at fungere, og tyskerne erklærer undtagelsestilstand, og selv ligesom tager magten i Danmark ved hjælp, sammen med det, der senere bliver til departementchefstyret. Det vil sige, at det er kun den administrative del. Alt den politiske del bliver skåret fra, i hvert fald officielt. Og det sker den 29. august om morgenen, og der har Stjerneradio og Forum en, hvad skal vi sige, en del af den historie, fordi København er ikke med, men den 24. august går Stjerneradiofolken ind, som på det her tidspunkt nu kalder sig Holger Danske, ind med en ølkasse og springer Forum i luften midt på Frederiksberg, midt i København. Og samme dag flyver Werner Best til Østpreussen, hvor mødes med Hitler, man så ikke kommer til, men han mødes med Himmler, for at forklare, hvorfor er der alle disse optøjer i Danmark, kan han for pokker, der ikke holde ro i det her lille latterlige land. Og han flyver kl. 14, kl. 12 eksploderer bomben i Forum, og Werner Best sidder mindre end en kilometer væk, og har haft den der bombe ringende i ørerne, da han stiger op i en Junker 88 i Kastrup Lufthavn, da han flyver afsted på vej til skideballe hos Himmler. Så Stjerneradio har en del af æren for, at hvad skal vi sige, samarbejdspolitikken ophørte i Danmark den 29. august 43. Men inden det kom så vidt, så havde de jo skulle lære en hel masse, de her mennesker. De var uddannet i våbenbrug, mange af dem, fordi de enten kom fra garden eller fra Finlands uddannelse i Finland. Men de kendte jo ikke noget til sprængstoffer overhovedet. Og det er blandt andet noget af del af den historie, vi udstiller nede i Stjerneradio. Lige for øjeblikket er det jo sprængning af Forum, fordi det lige har været 80-året, som vi ligesom repræsenterer dernede med ølpakning af ølkassen og så videre. Og den kan man jo gå ned og se 24-7. Man står på gaden og kigger, der er altid åbent, det vil sige, der er aldrig åbent, og der er altid åbent på samme tid. Man står og kigger på gaden og kan se det udstillede og de film, der kører dernede. Var der en, altså nu taler I selvfølgelig om ophøret af samarbejdspolitik og sådan noget, var der en mere specifik reaktion fra værnemagten på lige præcis den her sabotagereaktion? Ja, der var i hvert fald den reaktion, at gruppen i Stjerneradio blev voldsomt eftersøgt. Politiet havde jo længe haft et godt øje, det danske politi haft et godt øje til gruppen. Der var indsendt breve til politiet, hvor gruppens arbejde blev angivet, altså anonyme såkaldte stikkerbreve. Tyskerne var udmærket klar over, at der foregik illegale ting i baglokalet, eller med udgangspunkt i Stjerneradio. Så de var simpelthen nødt til at gå under jorden. Reaktion også, eller en aktion ved det var, at Tom Søndergaard blev voldsomt såret. Det kan være, at du skal fortælle historien om antændelse af bomben i Forum.
Altså, Max Bæklund, han får jo et tegn til, at de folk, der befinder sig i forum, gruppen lægger jo stor vægt på, at der ikke skal komme nogen til skade, og slet ikke danske arbejdere. Så en, aktionen starter med, at Tom Søndergaard og Poul Rud Moesgaard får holdt de folk op, der befinder sig inde i forum. De giver også de danske arbejdere lov til blandt andet at tage deres cykler med ud, og de giver forumsinspektør mulighed for at hente nogle papirer, han meget, meget gerne vil have med sig ud af bygningen. Han gør voldsomme knuder i forhold til det, han ved, der er forestående. Og i mellemtiden, så sidder Max Bæklund inde i midten af den her kolossale udstillingsbygning og venter på et klar signal. Og han har på et tidspunkt råbt, om I er klar. Og det er muligvis ekkoet fra hans eget råb, som han hører. Han er jo rystende nervøs. Han sidder med en kæmpe bombe mellem hænderne. Det er en situation, hvor at alles liv og lemmer er på spil. Så han sidder rystende nervøs inde i midten af den her kæmpe store bygning, og han hører højst sandsynligt sit eget ekko som et klart signal, hvorefter han antænder bomben, som er gemt nede under ølflaskerne, og så løber han, som han aldrig har løbet før. Desværre er inspektøren og Tom Søndergaard ikke nået ud, og Tom Søndergaard har senere beskrevet, at han hører ikke eksplosionerne, men han ser de her slakkevægge, som forum er bygget op om. De begynder at revne omkring ham. Og han bliver altså voldsomt skadet af nedfaldet glas og murbrokker, og bliver med nød og næppe transporteret ud af gruppens øvrige medlemmer, som efter eksplosionen kan se, at han ikke er at finde nogen steder. Han bliver så transporteret over til en lejlighed på Gamle Kongevej, hvor at han bliver tilset af Max Bæklunds storebror, og bliver nødtørftigt lappet sammen. Men han bliver så hårdt skadet, at han dør af de følgevirkninger allerede i februar 1946. Okay. Så det er det er jo tragisk, at han kommer til skade i forbindelse med den her aktion, men det blev jo også for sin vis, både deres vendestykker og deres vanesang, fordi gruppen må flygte og gøre det alle sammen i løbet af slut august, start af september. Dog efter de lige har sendt en afskedssalut ved at springe 4 transformerstationer i luften på Frederiksberg, som leverer strøm til værnemære virksomheder. Okay. Det deltager blandt andet Max Bæklund i samme dag, som han flygter til Sverige. Okay. Men de kommer så til Sverige, og mange af dem prøver at komme videre til England. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Så flere af dem bliver interneret derovre af svenskerne. Andre, det er blandt andet Max Bæklund og Tom Søndergaard, bliver interneret. Andre, de finder måder at understøtte modstandskampen på derovre. Tom Søndergaard, da han kommer ud af interneringen, der involverer han sig i illegale ruter over, over Kattegat og over Øresund. Men der er nogle af dem, der tager tilbage igen. Et par af dem får kontakt med henholdsvis den amerikanske og den engelske efterretningstjeneste, hvor de så tager til Danmark for at undersøge ting og så bringe oplysninger tilbage til de efterretningstjenester. Men nogle af dem kommer også tilbage og laver sabotage igen. Selvom at der faktisk er, efter de er taget afsted, så kunne man forestille sig, at Holger Danske ophører, for faktisk er der næsten ikke nogen tilbage. Men der er jo en tilbage, Jens Lillelund. Han genopbygger en ny Holger Danske gruppe, som så fortsætter arbejdet, som Stjerneradiofolkene har forladt. Men de kommer så hjem og arbejder sideløbende sammen med det, der bliver til Holger Danske 2, hvor Stjerneradiogruppen bliver kaldt Holger Danske 1. Lige et lille indspark. Tom Søndergaard, det er Josef Christian Søndergaard, men han får det illegale navn Tom i modstandskampen. Okay. Og det er det, han er kendt under. Ja. Så når man siger Tom, så tænker man på Tom Søndergaard. Ja. Og i forhold til skaderne på forum, altså virker det?
Det må man sige. Altså, det var slakkevægge. Det var ikke det forum, vi ser i dag. Det, der lå der dengang, det blev revet ned efter krigen, og der er bygget et nyt forum, som er betydeligt større. Mm. Men det er bygget på et stålskelet med slakkevægge imellem, sådan en slags noget betonagtigt noget, og så glastag. Mm. Og glastaget, der var ikke en rude tilbage. Og alle slakkevæggene, eller mange slakkevæggene, de er simpelthen blæst ud. Mm. Så det, der stod tilbage, var et stålskelet. Og det fik lov til at stå resten af krigen ud. Og det hedder sig, at når københavnere og frederiksbergborgere, de cyklede forbi, så var det altid med et skæmt smil på. Mm. Selvfølgelig. Så det lykkedes i en eller anden grad med omkostninger, men, ja. Men værnemagten fik altså ikke brugt forum til den her internering. Nej, de fandt selvfølgelig et andet sted til dem. Altså, det er jo ikke sådan, at de der 1.500 mand, de skulle have et sted at overnatte. Ja. Så de kom i dels til Palladium-biografen i stedet for, men de fik ikke forum. Nej, og jeg tænker også, det er en kæmpe symbolsbetydning. Du nævner selv, Peter, det der med københavnerne med et lille smil, og der var også samtidig augustoprøret og samarbejdspolitikkens ophør og sådan noget. Ikke? Så på den måde mindede det så københavnere og frederiksbergborgere om, at der var en krig, som foregik, hvad skal vi sige, under overfladen, og en modstand, som man ikke kunne negligere. Mm.